det kunne ikke stå. Get ready. Nej, det var Siva. Håber jeg. Hej, jeg skal lige... Varm op. Ja. Jeg går ind på super. Jeg skal sgu stå fast, ikke? Kom nu, dreng. Hvor er vores batteri her? Er du klar? Vent! Stå væk! Stop! Stop nu, du står bare efter. Okay, stå stille. Jeg skal stå stille. Jeg skal stå stille her. Kører, ikke? Ja, det kører. Du må gerne gå du må gerne gå efter, hvor du rammer, når du er alene. Kan du ikke lige stå ordentligt? Det kommer til at gå ondt, det der. Det er ikke så god på lyset her. Det må jeg ned. Oh my god! Han er helt omstået på det, mand! Nej, ikke det, okay. Er du okay? Det er jo noget græd nu.